Hej, goddag! Det er mig, Morten Q. Nej, og det er, det er Patrick, der optager. Ja, det er mig, der optager, fordi at Mortens computer er ikke god nok, og vi har ikke fået sådan hans websætning nu, og ikke sådan noget, men så kan vi lige så godt tage min computer. Ja. Og det her det er en serie, mig og Morten vi begynder at lave. Ja. For det win. Hvis I ser den, når vi lægger den her op på kanalen. Vi lægger den op om en times tid. Ja. Morten, hent en borg. Okay. Så til at høste, ikke? Okay. Godt være lyden ikke er så høj, men det må jeg undskylde, for så kan jeg ikke høre Morten. Og Morten, han har så meget baggrundsstøj. Ja, det må jeg undskylde. Det må I lige leve med, fordi han har ikke en særlig god computer. Nej. Og en særlig godt headset, vil jeg sige. Morten kan du godt få vognen ud derindefra. Ja. Jeg skal bare lige bakke lidt og... Ej, jeg ved, vi skal købe Morten, når vi får penge. Hvad? Sprøjte. Ja, så giver det mere. Altså... Okay, Morten, mig tager den højre worker. Okay. Nej, ikke lige nu. Den kommer til at køre for langt, det var det. Okay, Morten, hvad skal vi have? Okay, Morten, vi tager bare vores traktor, ikke? Når jeg lige har sat den her til higher work, og vi lige har tømt den, og sådan noget. Ja. Nej, så tager jeg en traktor, så går jeg og kører noget raps væk, så vi kan få noget penge. Ja, jeg kommer med den vogn. Ja. Morten, så kan du køre høst, ikke? Ja. Hvor kan man og kigge, hvor meget jeg har høst? Oh god! Og vi har brugt, vi har haft 1 million kroner, og så har vi ikke snydt os til mere. Nej. Sådan der. Nu. Hvis I synes, det er uretfærdigt, jamen så må I bare leve med det. Ja, hvis I synes, det er i orden, eller hvad nu I synes, eller sådan noget, så kan I bare lige, så må I gerne bare lige skrive i kommentarerne, om I synes, vi skal have en med, om vi skal lave en, hvor vi ikke snyder. Eller hvor vi gerne vil se det, hvor vi snyder, hvor vi har alle maskiner. Er du sikker på, at vi har en stor maskine og en hav? Er du sikker på, at det er det? Er du sikker på, at det er det, vi har om morgenen? Det kan godt være. Vi er ikke helt sikre. Majtasker. Hvad? Jeg laver parkour på majtasker. Du skal nu til i gang, morgen. Jeg skal til at gå ud med kornet for dig. Ikke også? Ja, jeg har skal jeg også køre kor og alt det derfra? Nej, det gør jeg, morgen. Jeg skal ud med rapsen nu. Okay. Jeg skal ud og skaffe nogle penge. Hvor giver det bedst lige nu? Canola. Det gør det ved INN. Der skal vi ned, Morten. INN. Okay. Skal I finde det nede på kortet? Jeg gider ikke lige lave intro i dag. Vi har ikke nogen intro, det der. Den er kørt død i os. Ja. Den skal vi nok lave. Okay, vi skal ned. Vi skal over til Mark. Jeg skal over til 10 marken. Nej, jeg skal nedad. Jeg skal nedad her. Sådan der. Hvad laver du, Morten? Hopper rundt. Morten, jeg har taget det der raps, der var i siloen, ikke? Det er kun 27% den trailer her. Det er det så også lige den største trailer i spil. Ja, hvis man ikke har mods på. Ja. Ellers er det næsten en af de mindste. Ja. Jeg har haft en mod, hvor der kunne være 1 milliard i. Oh my god. Ja, det tog noget tid at finde den. Du fylder alle siloer. Undskyld, fuck, jeg kører så lidt terrænkørsel her, fordi så kommer jeg hurtigere frem. Vi kan ikke tage vejene. Nu kører jeg faktisk på en vej, Morten. Ja, okay, men så når vi lige skal over i bjerg. Hvad laver du? Hopper rundt. Morten, kører mig, der skal noget high worker. Ja. Du kører godt. Nå. Det gider du ikke, vel? Men det bliver nødt til, vi skal ikke bruge vores penge, Morten. Ej, det er kun 1 krone. Hver anden sekund, Morten. Ja, det er heller ikke så meget. Nå, tænk, hvis det var virkelighed, så var det koste din far
Så vil de koste din far, hvad hedder det nu? Nej, jeg skal tænke mig om. Hvad vil det koste? Det vil koste... Vi tænkte mig om. 2 gange 30. Det 2 gange 30, det er 60. Morgen, det vil koste din far 60 kroner i timen. Oh my gosh. For at have en landmand til at køre. Ej, så er det egentlig billigt, når man tænker over det. Ja. Vi skal til at læse af, morgen. Vi har 21.000 kroner nu, ikke? Nu har vi... Så jeg synes lige til at læse her af. Nu har vi 55. Ja. Du var glad nu. Ja. Men nu fik Morten sine penge, som han havde behov for. Ja, og jeg skal lige over til. Så skal du faktisk lige ud og kigge noget i mine indstillinger.